På Skovvejens skole arbejder vi målrettet med trivsel og fællesskab. Og nu er vi en del af skolestyrken. Det synes jeg, du skal vide mere om, og her er en kort introduktion. Skolestyrken er et landsdækkende program udviklet af Maryfonden og Børns Vilkår. Det skal hjælpe os med at styrke fællesskabet og bekæmpe mobning på Skovvejens skole. Det har været vigtigt for skolebestyrelsen, at vi får etableret et solidt fundament for vores fælles arbejde med trivsel, som omfatter os alle sammen, også forældrene. Skolestyrken bygger på et positivt og ressourceorienteret børnesyn. Det vil sige, at vi ser alle børn som kompetente og værdifulde, og at vi fokuserer på deres styrker. Skolestyrken giver os konkrete værktøjer og metoder, som gør det lettere at handle, når vi ser børn i mistrivsel. Som forældre kan I støtte op ved at engagere jer, f.eks. som trivselsforældre, der skaber fællesskab i klassen. Lige nu er hele personalet på uddannelse. Vi arbejder med temaet, normer og ligeværd. Det handler om at skabe et inkluderende fællesskab, hvor alle børn har lige værdi, uanset køn, baggrund eller personlighed. Samarbejdet mellem skole og hjem er helt centralt. Når vi arbejder sammen, skaber vi de bedste rammer for børns trivsel. Skolestyrken er et langsigtet projekt, og vi vil holde dig løbende orienteret.